fanden laver du? Hvad er? Hvorfor gør jeg? Så har vi bare den der... Q&A! Ja! Igen, fordi det har vi lige lyst til. Syng på gaden og gå hen til folk og kysse det. Det kan vi ikke lide. Der kommer en video! Ja. Måske. Måske. What the fuck? Lort. Spiser du larver? Nej, det gør faktisk ikke. Nej. Det gør vi ikke. Det gør vi faktisk ikke. Gør du? Du er den dejligste. Tak. Det ved jeg allerede for mig. Hvor bor du? Jeg har to steder at bo. Det har jeg faktisk også. Ja. Sådan som vi bor. Hvad hedder du til efternavn? Jeg vil ikke give mit fulde. Det gider jeg ikke svare på. Det gider jeg ikke svare på. Det er, jeg hedder bare noget. Barberer du dine øjenbryn af? Det kunne være sjovt. Eller mega sjovt. Nej tak. Ej, dem tak. Har jeg vist brug for. Det gider jeg ikke lige. Og nej, det kunne ikke være sjovt. Fordi det er det bare ikke. Sådan noget gør man ikke. Hold nu jeres kæft. Du har noget sejt hår. Ej, det har jeg bare ikke, nej. Det har jeg så ikke. Det er da glad for, at du synes, men det synes jeg ikke. Det har jeg ikke lige i dag. Dårlig hår. Ej, jeg har ikke så godt til at se, det er sådan meget rodet eller sådan, men... Vi er sådan meget flat i det. Ja. Ja, nu har jeg. Fuck, det er flat i dag. Men det er det. Normalt er det sådan... Nej. Ophidset. Fuck det. Så skulle være en bæver i din pande. Hvorfor jeg tror sgu ikke, der er plads til det. Nej, det tror jeg ikke, der er lige plads til mig, men hvorfor får vi sådan en tatovering? Altså, hvis jeg skulle have... Altså, jeg vil måske have en, men bare ikke en bøver. Det er sgu da... Hvad? Det er sgu da... Nej. Den skal vi lige have læst. Til hvad du kan gøre. Ja. Til hvad du kan gøre, hvis du får... Tag en fan med i en af dine videoer. Mens dit hår bliver farvet, så kan du danse til et eller andet. Og en ting mere, du kan prøve at spille Five Nights at Freddy's 3. Hvorfor det, når der kommer en 4? Ja, det vil jeg sige, og... Nej. Ja, jeg har lige rundet 600, så lige her, det gav dig bare flere ind. Men okay. Ja. Nå ja, det var jo nok fordi, at... Ja. Godt arbejde. Du bliver kun bedre og bedre. Det gør han nemlig. Tak skal du have, bro. Det gør jeg ikke. Jeg har kun 6. Jeg har kun 6 subs, og han har 100 mere end mig. Hvad? Jeg har kun 6 subs. Så har jeg sgu da mere end 100. Nej, okay. Du har 600 mere end mig. Sådan var det, jeg vil sige. Kæft. Ja. Tak fordi I så med. Husk, like, subscribe og del. Ja, det må og, ja. Det må jeg også gøre så ved min. Så ses vi næste gang. Det må jeg også gøre ved min kanal. Ja, link i beskrivelsen, hvis jeg lige overgår det. Og ellers så ses vi der bare næste gang. Og hvis vi skal gøre ligesom City Boys. Alex er ude. De skal bare City Boys er ude. Ej, det ved jeg ikke. Nå, lad os skrive, når telefonen står her. Vi ses. Hej.